sagtens bruge en kasse her til de der porcelænstænder og sådan. Sagtens lidt glasgård imellem det her. Det gør, når jeg tager fat i det, så drysser det ned. Det er bare over 500 porcelæns-TC. Oh, der er et kæmpe glasgård, det der. Jeg har også prøvet de ryger ind nemlig alle steder. Så. Simpelthen kæmpe glasgård. Ligger her på tallerkenen her. Kæmpe glasgård, også lidt mindre i det her. Det var sikkert farligt, der er kæmpe glasgård. Der ligger en lille bitte glasgård ved siden af også. Man kan ikke sætte det der. Så det er altså ikke så godt det her. Så, men nu er jeg ikke fuld med. Så det der, jeg er ikke fuld mere og vælter rundt fuld ind og træder sådan. Samle det her op og pakke det ind i en pose. Så er der sådan små, må tage sådan en fugtig. Og lige tage sådan en fugtig serviet. Der er sådan en lille bitte glasgård. Så den der pose, jeg har heller ikke lyst til at den står, fordi der er så de, hvis jeg nu træder på posen med bare tab ved en fejl, så træder man det jo lige op. Så. Så lad os prøve at tage en, jeg begynder at slippe for lille til, så man er på farlig og samle op. Jeg prøver med et stykke fugtigt. Fugtigt køkkenrulle. Så er der altså glasgård på her. Et eller andet sted. Lad os lige gøre det igen. Og lad os lige tørre, for det også kan være uheldig, at det falder ned på bordpladen her. Så er det ikke. Og fjerne den. Og lige gøre det samme her, fordi det kan også være faldet dernede. Det kan også være uheldigt, at det er faldet ned. Det kan være uheldigt, at det er faldet hernede. Det er simpelthen så svært at falde de der, den der brugsværser nede i og smide. Men ikke nu, vi er ikke færdige nu. Så der skal nok være mere. Der skal nok gå noget op. Så kan jeg så støvsuge uden med den der pose, som jeg ikke skubber frem og støvsuge. Man kan ikke komme til støvsugen, så længe der er de ting, der står der. Så må vi fortsætte. Skal der ikke ligge en saks der? Det er jo så også noget, jeg kan træde op i min fod. Jo. Så det er ved at gå galt for mig her nu.
cylinder, flere metalting. Det skal ned i, og den er for stor, det skal ned i metalkassen. Men vi kan også lige støtte ud nu. Lige bare uden, det der mundstykke. Bare med røret. Så skal vi fjerne de ting her. Lige starte med at støvsuge. Lige der. Jeg har mange flere ting. Hvis jeg nu sidder med at donere de her ting væk, så har jeg jo mange andre ting. Så det er bare nogle metalting og sådan. Altså selvom jeg giver de her ting væk, så har jeg jo så ikke mange flere andre ting. Glasskår der, og stærkt til noget, der skinner. Det små stykker. Jeg tror, den vil være bedre at besøge stuset mig. Så må jeg gå rundt her lige nu. Så må lige hente stuset. Så vil jeg hente støvsugeren. Der er simpelthen alt for mange bevægelser, vi skal lave nu. Jeg vil være træt nu, så de skulle ikke overskue det her.